Tusind tak, Carsten, og så må du tilbage og passe på din skov, ja, som jo er det, der er dit rigtige arbejde. Ja, ja. Tak for det. Og så vil jeg gå hen og finde, og finde Bent Bro. God idé. Som har lovet at gøre os klogere på, hvad naturen så betyder for ham, og hvordan han har inkorporeret naturen i sin musik, som, som han har jo gjort i snart en, en menneskealder, kan jeg vel godt tillade mig at sige, Bent, uden at fornærme dig. Kan jeg ikke det? Jo, jo. Du kan fornærme dig. Jeg skal sige mig til mig, før jeg blev fornærmet. Det er godt. Jamen, var det dejligt, at du vil være med, og jeg tænker, vi kunne sidde lidt her, for du har jo taget din guitar med. Ja. Hvis du nu sætter dig med ryggen ud mod, så kan vi måske være heldige at få det her sø. Hvis ikke der er for meget modlys, så skal vi lige fornemme, om det her det fungerer. Ja. Og du er jo musiker. Ja. Og har været med i det band, der hedder Tørfisk, som jeg også kender. Jeg har jo gået på gymnasiet i Lemvig, hvor vi har danset til nogle af jeres sange til vores fester. VLT, ja, præcis. Ja. Og jeg har også oplevet pludselig at være i Frederikshavn, hvor folk også på et diskotek løg sig ned og klappede i gulvet til den her VLT. Jamen, du kan se, vi er jo kendt langt ud fra. I er kendt langt ud fra. Ja. Men i dag, der skal det jo så især handle om, hvad naturen har betydet for dig, og hvad det har betydet for dig at bo ved Vestkysten hele dit liv. Du har boet ude ved Vesterhavet, ikke også? Jeg har boet i Tyborne. 500 meter, 700 meter fra, fra Vesterhavet. Ja. Jeg kan se han fra første sal i mit hus. Sådan, sådan ejendomsmalerudsigt til vandet. Ejendomsmalerudsigt. Til havet. Beliggenhed. Og hvad, det er jo også et barsk miljø i Vesterhavet. Der er blæst, og det kan være koldt. Hvad har det betydet for dig at bo der hele dit liv? Jamen, det betyder måske, at vi er gjort af en lidt anden stof. Altså, vi er så piver. Hvis man kommer nogen andre steder, for lige snart om det blæser noget, det tøvs vi jo. Altså, i Tyborne, der blæser jo alt, selv dem dag, der er vindstille. Ja. Og altså, jamen, vi er sådan gjort. Men det er klart, jeg fisker derude. Altså, dem nu har jeg selv fisket, men min far og fisker, og mig og min familie har fisket, de, det er helt tydeligt, at de har gjort en anden stof. Altså, det er de, når de har prøvet at leve i de der elementer, som havet nu en gang er. Det er lidt mere råt, at man bliver lidt mere sej, eller hvad? Ja, det tror jeg. Jeg tror, at man piver sådan. Og jeg tror, at den fisker, der kan få mandinfluenza for eksempel. Det kan vi andre landkrabbe jo stadigvæk. Men hvad så med, jeg tænker på dig også, i dag har man selvfølgelig god redningstjeneste osv., men det har jo stadigvæk været sådan, vel, når man har boet som fisker derude, at døden har været tættere på, fordi du har haft forlis osv. Hvordan har du mærket det? At naturen også har været barsk og hård? Jo. Altså, jeg husker helt tydeligt en episode, hvor jeg har været en 6-7 år, hvor der er en skive, der strander lige ovenfor, hvor mine forældre de bor. Og der var vi meget op og se de der lig, som flød ind over kyst. Okay. Der stod min far blandt andet med en snor om at leve, som de andre fisker, de så holdt i min far. Han var jo land, og så man skulle prøve at se, om han kunne hive ind af de der lig ind fra stranden. Men det lykkedes, for den glæde af hånd under dem hele tiden. Så var der en anden at prøve, men de fik ham med ind. Altså, det var jo altså meget, meget tydeligt for mig, altså, at vi så sådan nogle. Men det var ligesom en del af naturen. Ja, det var jo en del af altså naturen. Altså hav, den har jo altid inspireret vores møg, også i forhold til sang og sådan nogle ting. Men det er jo også et fantastisk fænomen, og det er også fantastisk herude. Altså hver ting til sit tid. Vi har jo 30 kilometer, så kommer vi fra den ene yderlighed til den anden. Ja. Og jeg var jo nærmest 50 år inden i dag, da jeg var 50. Jeg var 50 år inden jeg lærte skoven at kende også. Ja. Så det har altid været. Så det er først her de sidste 8 års tid, du er kommet i Klosterheden? Jamen det er. Ja. Hvad tænker du så om Klosterheden herude? Matthews, de har nogle fantastiske mountainbike tracks. Du kører mountainbike selv? Ja. Det er jo nok det, der har rykket med herude. Ja. Jeg sagde, det er sådan så med så møg, det der med at komme til i skov. Men det er altså så siden, jeg har prøvet det her, hvor man oplever det. Det som også, skoven også kan, når vi er sådan en flok, der cykler, selv når vi så står stille, jamen, så kan man jo fristes til at sige til hinanden, prøv at høre stillheden også. Ja. Den der uro, der altid er i hav, man kan altid høre, at hav den sus, den er jo her, man kan jo godt stoppe, så er der ingenting andet end måske nogle fugle, der sejler lidt, eller nogle jord, der er i brunst, eller en eller anden ting. Ja. Det er blevet vildt fascineret af, det er godt nok. Ja. Men jeg er også blevet, altså jeg er jo vokset op, også med Klosterheden, men det var inden de begyndte at ændre på den, og inden bæverne blev sat ud. Og jeg er jo vildt overrasket over det her åbne område, der er med søer og
og rislende vand. Men det er også det, bæverne har skabt. Altså, det er også vildt. Jeg har fået sådan en bæverrundvisning her en gang for mange år siden, og det er imponerende, når man ser, hvad det er, de kan, når de fælder sådan træ, vi ser jo her. Det er jo, jeg skal nok gå for at hen og tage. Nu spiller I jo så i tørfisk. Ja, det gør vi lige nu. Det gør I ikke lige nu, for nu er der corona. Ja. Men ellers spiller I jo. Ja. Og I hedder tørfisk. Ja. Og I har tit noget med fisk inde i jeres sange, også fordi I jo er fra Thyborøn. Ja. Hvoraf kommer navnet tørfisk? Jamen, det er jo en delikatesse. Altså, det er jo en fisk, der hedder en ising, som nok er det nærmeste, du kan komme under rødspæt, uden at være. Den er lidt federe. og vi kalder den en dabs. Det kommer fra det engelske. Engelsk. Ja. Dab. Ja. Den hedder dab på engelsk. Så vi har altid kaldt den dabs. Mm. Og dem tørrer vi selv, vi er jo en 12-14 timer, og så tørrer man dem i en uge, og så spiser man dem. Og det er jo en delikatesse derude. Ja. Altså nu har jeg jo børn, de spiser dem jo også, de vil jo hellere have det, hvis jeg spørger, skal vi have en is, eller skal vi have tørfisk, så tager de tørfisk. Og det er ikke kun for at være... Nej, det er kun for at være sej og for at være anderledes. Det er fordi, man virkelig godt kan lide, men det er nok noget, man skal være født op i. Ja. Min kone, hun er fra Skjern, jeg tror, hun fik den første tørfisk sidste år, og så i år, der bad hun om en støt med, så det er et stort skridt. Men det har taget en del år at arbejde det på tager, den der. Det skal man være gjort af mig. Men det er jo ligesom om, at jamen, det blev bare så naturligt, det hedder vi. Ja, det hedder vi. Ja, og det har vi snart gjort i 40 år nu. Ja. Til næste år i 40 år. Ja. Det er sjovt, jeg har en gammel historie fra, da jeg gik i skole, folkeskole inde i Lemvig, hvor der kom en tilbage og har været ved tandlægen. Ja. Og så havde tandlægen sagt til ham der, drengen i 4. og 5. klasse, at han skulle gå hjem og fortælle de andre, hvordan han havde børstet tænder, fordi hun havde aldrig set så gode tænder. Nå. Og så kom han grinende tilbage, for han sagde, at han børstede aldrig tænder, han tykkede bare tørfisk. Ja. Så det der, ifølge ham, så skulle det der, altså jeg tør ikke give det her råd videre til, at det er det, man så skal. Nej, det skal man nok. Nej, men jeg tror, du har ret. Det er vel også sådan, at man giver sig hunden, man giver vel også dem sådan, når de skal tyge i, så man kan nok få nogle gode tænder. Ja. Det håber vi. Og hvordan har I, er det sådan noget bevidst, I så har taget naturen ind i jeres tekster, eller er det kommet, fordi det er det, der har fyldt hos jer? Jeg tror, det er det, der fylder os. Nu er jeg nok den, der skriver de fleste, eller er jeg den, der skriver de fleste tekster. Men det er der ingen tvivl om, at vi er jo alle sammen gjort, at vi er alle sammen fra fiskefamilie. Alle fire tørfiskere fædre har været fiskere. Okay. Og vores onkler og fætter. Og, jamen, vi er jo gjort af det alle sammen, og... Som min storebror Henning, han nåede at fiske en par sommer med min far. Henning, han er biskop oppe i Aalborg. Og han er også med i tørfisk? Ja, det var han til en start. Han. Ja, mere end år. Men han var jo med til at starte det hele. Og hans, de første to LP, dem skrev han næsten alle sange til. Han var i hvert fald meget inspireret af vand. Ja. Og så er vi ligesom taget den der tråd op. Og så er der jo en ting mere i, det er jo mange irske og skotsk melodier, vi bruger. Og det er også Narcisse Shiantis. Ja. Og det er jo egentlig lidt det samme også. Der kommer man jo også til at bruge, det er jo også møg om fiskeri og søfolk og fisk og alt muligt. Så. Så jeg tror, det er der inspirationen den ligger til, at vi bare fortsat med det. Men vi har jo også andre sange mig, men det kommer nemt til at gå i fisk. Og nu har du så lovet at spille et nummer, men det er faktisk ikke et tørfisknummer, vel? Nej. Nej. Det er en sang, der jeg har skrevet, og det er faktisk en engelsk musiker, der hedder Pete Abbott, der skrev melodien, og en tekst, der hedder Wendy Harbour, og den har jeg så ændret lidt i, men altså fuldt tråden for ham, og det er sådan en tur ved havet med min far, og med som oplever det der med at stå og kigge op i Thyborøn. Vi lærte jo altid i Thyborøn, når man gik ned til Vejste Hav, som vi sagde. Hvis man satte sin robåd, og så bare gav sig til at ro længe nok, så kom man til England. Ja. Og det tør vi jo altså. Det var imponerende. Altså bare lige over den anden side, der var England også. Ja. Og så har han selvfølgelig fået lidt mere... det er jo 12 år siden, at jeg skrev, og det er jo sket i møg siden. Men lige nu i den her tid, den hedder på den anden side, og det er jo sådan ligesom om, at vi gerne vil på den anden side af det her corona. Ja. Og så den er jo egentlig møg aktuel igen. Men omvendt, så skal vi også leve det liv, som vi er i nu. Det kan jo når vi siger, at det næste halve år, eller hvor længe den her corona der kan vi skal liv. Bare lige igennem det her. Ja. Vi skal sørge for at få et liv også, så længe det står på. Og det kan man så gøre blandt andet måske ved at komme herud, hvor man faktisk godt kan være selv. Ja, her kan man nemlig være selv. Her der tror jeg smitter. Her kan man godt holde afstand. Ja, det kan man. Nå, jeg glæder mig, og det er noget med, at du også optræder med det nummer på den anden side sammen med din søn, eller hvordan? Ja. Anders Bro, min søn, og med, vi har optrådt i,
i mange år, og det er sådan ligesom blevet lidt mere her de senere år, og det er en af dem her sange, vi har med hver gang. Så er det sådan ellers sådan lidt fra højskolesangbogen, lidt han har skrevet, og lidt af har skrevet. Så det er lidt en anden tør fisk. Ja. Men lad os høre den, jeg glæder mig. Ja, på den anden side. Ja. Ja. Jeg står her i sandet ned til havet, og kigger på det store åbne vand. Det er her, min far og jeg engang har travet. Sommeraften i det hvide sand. Han sagde, min søn, mod horisonten skal du vide. En verden, der er åben for dig. Men når du aldrig er over på den anden side, så husk den dag, du havde her med mig. Ser du, livet er en leg, om du vinder eller ej, man lever og dør. Lev dit liv, og mens du tør, bliver der mål, du skal nå. Der bliver chancer at få, uanset husk, så vær dit øjeblik. Skal give liv til dit liv, som du fik. Igen så kalder havet, og jeg står her og kigger på de store bølger og slag. Nu er det mig, der er far, min dreng er med her, og unge øjne kigger op på mig. Jeg siger, min søn, mod horisonten skal du vide, er en verden, jeg ønsker, du må få. Og når du aldrig er over på den anden side, så mød en verden, som jeg aldrig så. Ser du, livet er en leg, om du vinder eller ej, men lever og dør. Lev dit liv, og mens du tør, bliver der mål, du skal nå. Der bliver chancer at få, uanset husk, så vær dit øjeblik. Skal give liv til dit liv. Liv til dit liv, ja. Liv til dit liv, som du fik. Fantastisk. Jeg blev helt rørt undervejs, både i forhold til den tid, vi er i nu, men også i forhold til stemningen i sangen. Tak for det. Ej, jeg håber, I også kunne, at lyden gik godt igennem, fordi det er helt forunderligt at sidde herude midt i naturen og få sådan en lille... Det er altså tit, at jeg får lov til at spille guitar herude i klosteren. Jeg tror, at sådan en støj for øjnene. Jeg tror, de er træt nok af, at vi kommer. Det kan være, at bæverne de er flyttet væk nu. Ja, alle bæver de er væk nu. Jeg sad lige til det gengæld og tænkte på, at I godt kunne lave en lille koncert herude, måske, når I kan få lov at blive samlet igen. Ja, det kunne man da gerne. De skal da bare ringe. Ja. Vi spiller alle steder. Nu er vores lille naturtime herude i klosterheden ved at være gået, og det er gået forrygende hurtigt. Fordi det bare har været så fantastisk. Der har været så mange utrolige oplevelser ude. Vi nåede jo ikke at se isfuglen. Det havde jeg selvfølgelig krydset fingre for. Men bare det at vide, at den er herude et sted, og vi har hørt raven. Og vi har set masser af bæverspor. Og vi har set den her lille fine solduk. Og bare fået hele historien om udviklingen i klosterheden, der har ændret sig så meget på 20 år. Næste gang i vores Natur Live, der besøger vi noget helt andet. Der er det nemlig bynatur, hvor vi tager til naturpark på Amager. Eller Naturpark Amager hedder den, og skal se, om der egentlig er natur i byen og helt tæt op ad byen. Hvis I har lyst, så kan I selvfølgelig gå ind og finde vores andre udsendelser her. I kan gå ind og skrive spørgsmål. Vi prøver at svare så hurtigt vi kan og så godt vi kan på alle spørgsmål, I har. I kan også stille spørgsmål til næste uges program. I kan også gå ind på streamingtjeneste og finde musikken fra Vilde Vidunderlige Danmark, hvis I har lyst til at blive sådan lidt højstemte. Og ellers så... så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I fulgte med i dag. Og tusind tak til dig selvfølgelig, Bent, for at du lige kom og spillede for os. Fortsat rigtig god dag.